På gården er der 2,5 rigtige køresiloer. De 2 hele, det er med fundamenter på hver side. Der kan være i dem hver 1500 kubikmeter. Men det kommer også helt an på, hvor meget man ligger. Overkanten ind på midten, og hvor meget man trykker. I den væg længst mod kostaben lægger de også gerne foder opad. Der kan være 1200 kubikmeter opad. Men det skulle der kunne være efter beregningen, men der kan maks være 1000. Det er ikke lige så nemt at trykke det, og det kan bare ikke lade sig gøre lige så godt. Men det gør sådan set ikke noget, fordi der ligger de det første majs ud, når de starter med at bruge det. Og det kan de sådan noget bruge indtil de får pult hjem på sukkerfabrikken. Så de bruger den samme silo 2 gange samme efterår. Fodersystemet på gården er TGMR, total remitration, igennem det hele sådan set. Malkkøerne de får forfoder kørt ind med en foderblander, en vertikalblander, lagt på foderbordet, og så får de tilskudsfoder i malkrobotten, når de bliver malket. Det fungerer fint, og foderet så fint ud. Der var ikke noget med at køerne stod og sortere i bunken for at lede efter græsboller og næringsstoffer i bunden. Det hele var blødt op og hang sammen, de store og små partikler hang sammen. Så det var en stor homogen masse. Kaldene, eller ungdyrene, blev fodret med grovfoder over for mandstallen om morgenen. Plus frøgræshandlen. Frøgræshandlen var så god kvalitet, som nærmest mindre eller høg. Så fik de valseby og lidt kraftfoder. Og de første kalde, der kom ind i boks A, de fik mælk endnu. Plus det andet, de selvfølgelig blev tilbudt det, så for at holde maven i gang, eller i hvert fald få dem i gang. Malkning på gården, der var robotter. Han satte 3 nye robotter op, og han fik til en nuværende stand. Og der er gjort plads til 4. Det er en nem malkemobil med friheden. Man skal ikke malke morgen og aften klokslet. Så det hjælper mod på det, især når man har fået det til at køre sig godt. Daglig vedligeholdelse eller rengørings- og malkeanlægget, der er sådan set ikke så meget malkerobot og rengøring sig selv indvendigt. Det man skal have at skifte filter i dem, mælkefilter, og så selvfølgelig vaske ned omkring robotterne. Ellers er der ikke så meget at køre, tjekke om det kører. Og tjekke om alle kørerne har været rundt med i løbet af dagen. Køletanken og mælken var helt ok. Køletanken kunne rumme 12.000 liter. Der bliver afhentet hver anden dag. Derfor skal mælken køles ned under 6 grader, når det er hver anden dag. Og det skal den være 2 timer efter malkningen er afsluttet. Og når det anden dag resulterer det i, at mælken bliver 45 timer gammel, inden den bliver afhentet. Nus han fik afhentet hver dag, så skulle den kun køles ned under 8 grader. Her skal det, men det skulle det også være inden 2 timer. Men der er også forskellige krav fra mejeri til mejeri. Stens køletank var helt ok, der var nede på 4,6. Mælkekvaliteten for den sidste levering var faktisk den bedste klassificering, der er her. 1S. Ja, han selv tager den sidste levering var helt nede på 176.000. Hvor klasse 1.6 den går fra 200.000 og ned efter sådan en god klasse. Og hans gennemsnit den er dernede på 173 celler. Så det kan ikke være bedre med sjældenhed. Leverer til mejeriet 92 lige 30 af de 231 årskøer, som bliver malket i nu. Så har vi valgt at skrive om kalvestallen, fordi vi synes, det er en vigtig produktionsgren af mælkeproduktion. Det er ligesom det afgørende for, at man afkører mælk på en dag.
Den stald er en gammel kostald, der er lavet om, og super fint det at udnytte de gamle bygninger. Især når det er så fint. Boks A, der kommer kalvene ind udefra. Der får de stadig mælk. Og i boks B, der er afvanding. Det er selvfølgelig meget godt at holde lidt særskilt på de andre. C, D, E, F. Der får de ikke mælk, men grovfoder, hø eller frøgræs, byg, valsebyg og kraftfoder. De går derinde i 4,5 måneder, hvor de cirka bliver flyttet over i den rigtige kostald. I kvigesiden af kostallen. Det blå jeg har tegnet, det er vantro. Man kan diskutere om vandet det er frisk. Jeg vil jo mene det ikke, når der er 14 dage gammel, så det var godt nok. Selvfølgelig kan man også se de lyse punkter, at det ikke er ishamlet koldt, når det kommer ud, så de ikke slår de skrøbelige maver i sukker, når de er små. Pladsmæssigt vil jeg kun lige nævne boks C, hvor der gik 19 kalve. De havde krævet 41,8 kvadratmeter, og der var 34,2 i boksen. Så det er ikke helt nok, men man dog ikke, hvis de kommer og kontrollerer, de kan se, at alle de andre kalve har det godt, og de siger bare, at de skal flyttes. Det bliver man vist ikke hængt op på. Det eneste syre, vi stod hos kalvestanden, var egentlig diarré. Det kan komme med forkert håndtering af fodermælk, for høj eller for lav temperatur, eller tørstofprocenten ikke er god nok. De kører med en tørstofprocent på 15, og de bruger selvfølgelig noget af mælken, det er mælk, der er mælken fra, fordi mælkene kører, lakterende kører, og så supplerer de op med mælkepulver til at få en tørstofprocent på 14. Men diarréen kan jo komme af træk eller dårlig hygiejne ved kælling og de små kalvebokser, også nuværende kalveboks. Man skal være omhyggelig med skrøelse og renhed her. Diarréen kan også være kommet af for lidt råmælk eller for dårlig råmælk, så de ikke har fået de antistoffer, de skulle. Behandling mod råmælk, det er der ikke så meget, eller behandling mod diarré er der ikke så meget. Sørg for, at de får rigeligt med vand, måske trække dem lidt i mælk, så de får mere vand, for at holde væskebalancen oppe i dyret. Og kontrollere mælkefodringen. Man kan give dem noget elektrovand, der er nogle salte og noget i, for at holde deres mave i gang. Så har vi bare 5 kalve. Ja, vi kan vurdere, det ser meget fint ud til at vurdere, hvor gamle kalven er. Men det er svært helt at vurdere, når vi ikke ved det præcis, og vi ikke kan regne deres tilvækst ud. Men problemer, det kan give, dem der vokser for langsomt, er, at det er svært ved at kælde, det er hårdt. Og omvendt, tykke køer og svært ved at komme i grundstødelse.